så er vi på Frederiksø og kigger ud over Græsholmen. Den fantastiske Græsholmen, hvor vi ser derude, der bor pingvinerne, og de flyver rundt, og de har det rigtig godt. Og det er rigtig smukt. Men der er en ting, som ikke er, som den plejer at være her på Frederiksø. Det er, at herude, lad os lige panorere den her vej. Hov, der er det, der ligger der. Ja, sørme så. Det er solen. Solen ligger der så over, og den keder sig, for den er helt alene i verden.